Daar komen we beneden, hva'? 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 TV-kokkene, de har også kogt kartoflerne, inden de går på. Er det det? Det skal jeg ikke fortælle mig, hvad jeg var så skuffet, hvad? Man kan sgu da ikke stole på nogen længere, altså. Vil du også fortælle mig, at det ikke er Reimer Bo, der selv finder på nyhederne, hvad? Er det sådan, det er? Og Kai og Andrea, de har en håndstok op i røven. Er det sådan, det er, hvad? Og hvad er der med dig? Du kan da bare se de der reality-programmer. Det er jo revet ud af virkeligheden. Og kom nu ned derfra, du bliver jo gennemblød. Ja, reality-tv, min bar, hvad? Det er sgu da falske mennesker med falske patter, hvad? Hvad er det der fristelsernes ø, mand? Når jeg ser det, så er det eneste, der frister mig, det er sgu da, hvad der er for de andre kanaler, mand. Der er kraftedeme med reality-tv, der er mere fiktiv end min kones orgasmer, hvor fanden. Hun er sikkert meget lækker. Nu kommer du fandme ned derfra. Rig da. Ja, det er hopperi der. Men nu se dem der, de filmer bare virkeligheden. Det er ikke sådan, de lige pludselig finder på at klippe med det. Hvad er I gang i? Kan ikke bare klippe mig herop? Hvad laver hoppet ud? Det er det, jeg siger, man. Man kan overhovedet ikke stole på noget, det der i tv, man. Hvad er det, I laver? Kan I så klippe tilbage? Så kommer vi ned der, far. Det er ikke rigtigt. Nej, klip nu lidt længere frem der. Ja, det var bedre. Så kan I godt hoppe med det der klipperi. Og du kan godt gå hjem, din klyn. Kom lidt der, fly. Det vil sige, det er sgu da snydende.